Katrine, kan du vise, hvordan du kan danse? Er du klar? Hvordan er det, vi danser? Du er så dygtig, Katrine. Så er der ikke noget musik. Det var sjovt, ikke? Hvor musikken hen? Og det bimler og bamler. Det er sjovt, Katrine. Nå, nu må vi hellere spise noget kartoffelmos. Bye bye. Kan du også vinke? Bye bye. Nej, ikke i dag.